I'm gonna sit right here, just like I don't know what else. Hej alle sammen, og velkommen til den her video i dag. Der skal vi lave noget, jeg ikke har set før. Og hvis det er lavet før, så er jeg meget ked af at sige, at jeg ikke har set det før, men jeg har simpelthen ikke set det før. Det er, at jeg ser tilbage på gamle outfits. Så jeg laver det der no-go-go-outfit, hvor jeg begynder med jeres outfits. Og nogle gange kan folk have blivet lidt offentet, selvom de egentlig har sådan signet sig med til at være med den her video. Så nu vil jeg sætte mig ind i jeres sted og selv blive offentet over noget, jeg siger over min gamle outfit. Og det er ikke mig, der har valgt dem, så jeg har jo ikke valgt de bedste. Det er mine brødre. No. Det er mine brødre, som har været inde på min Instagram. Jeg skal lige ned på læberne, fordi jeg tager. Fik jeg forklaret, hvad det var, jeg ville. Men jeg skal i hvert fald nu bedømme mine egne outfits. Og jeg har ikke set dem endnu. No. Okay, første billede. Det kan jeg så godt huske, det her. Det er jo faktisk overhovedet ikke et slemt outfit, så helt ærligt. Jeg har min Jack & Jones, som er min brors jakke på. Så har jeg en gul t-shirt på, jeg har fået Agnes. Den er fra Urban Outfitter. Bukser fra Moskva Copenhagen. Strømper fra Big Day, og min sko er fra Nike. Det er et ret fedt outfit. Jeg vil nok bare have haft nogle andre sko på nu. Og en anden t-shirt. Eller den sidder. Jeg vil godt kunne have haft den her på. Men jeg vil nok style en gul t-shirt anderledes, fordi gul er en ret retro farve, synes jeg. Så hele outfitet var sygt retro. Jeg vil sige go til det her faktisk, for jeg vil godt kunne finde på til noget eller på eller lignende. Jeg har jo vildt mange forskellige stiler. Nogle gange kan jeg være vildt pæn i tøjet, nogle gange kan jeg, det er sjældent, men det kan jeg. Nogle gange kan jeg være vildt street, og andre gange ret Så det er meget forskelligt, men det her, jeg vil godt kunne finde på at tage det på, bare ikke de her sko. Nå, næste. Det kan jeg huske, jeg synes, det var det fedeste outfit. Jeg var sådan helt, jeg synes, det var så optur. Det er helt FOV, det er stort set. Halseklæde tror jeg for Monkey. Så strik for weekday, jakke for weekday, bukser for weekday, strømper for weekday og sko for Puma. Jeg synes, det her er et fedt outfit, og jeg synes også, bukserne er så fede. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvor de er. Jeg ville ikke have taget jakken på nu, for jeg synes ikke, at jakken er sådan. Den er fed nok, men jeg synes, den er alt for slasket. Skoene aldrig. Jeg ville heller aldrig sige, at gå på nu. Jeg elskede dem, men jeg ville i hvert fald ikke tage dem på, fordi de er pænt kedelige. Striktrøjen har jeg solgt. Så den er jeg nok ikke så glad for. Det er ikke et grimt outfit, og jeg er set grimmere. Og jeg vil helt klart sige go, hvis der var en anden, der havde det på. Men det er mere, når jeg tænker på, at det er mig, så vil jeg bare sige og jeg vil sige go, fordi jeg vil godt kunne tage noget lignende på det her. Hvad gik der galt? Det næste outfit, der har jeg weekday bukser, weekday hoodie, New Balance sko, som, sorry, men var ikke særlig pæn, synes jeg. Så har jeg min second day jakke på. Jakken er pæn. Nok. Hoodien synes jeg virkelig ikke er særlig pæn. Den, altså jeg synes virkelig ikke, at den er særlig pæn. Bukserne, de var mere vige end det her. Altså de var så vige bukserne, at I slet ikke finder det. Jeg vil aldrig til det her tøj på nu. Aldrig. Et af det latterligt kedeligt, synes jeg. Og så ligner det, at jeg har freaking nattøj på. På en nederen nattøj, sagt i måde. Har jeg selv liket mit billede? Nå, mood. Okay, det næste, det er ikke så lang tid siden. Det er lidt over et år siden. Jeg synes ikke, det er så langt. Jeg føler, det var godt. Her er jeg i USA. Minder. Det vil jeg sige god nok til. Jeg vil selv kunne tage en hvid lædernederdel på og den her t-shirt. Næste. Det næste billede, der er Anton på. Hej Anton. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal sige til det her. Jeg har et par ripped jeans på, og jeg fortæller lige sjovt med dem bagefter. Så har jeg en hvid langarmet longsleeve på fra Weekday. Og så har jeg min Youth is Wasted on the Young t-shirt. En Scarlet Pleasure merch. Okay, men de her bukser, det er en sjov historie. Jeg har en sjov historie med dem, for jeg har dem i hvert fald ikke længere. Jeg havde dem på i Dyrehaven første år, og jeg ved ikke hvorfor, men de endte med at gå helt i stykker, så jeg havde shorts på til sidst. De var jo mega ripped, og de blev bare revet op. Altså ikke fordi jeg blev voldtaget eller noget. Men jeg havde været på Dyrehaven første år. Latterligt fed dag. En af de bedste dage nogensinde i mit liv. Jeg vil aldrig glemme den, udover at jeg var mega fuld. Og så den dag, jeg kysste med Carl første gang. Kærlighed. Youth is Wasted on the Young t-shirt har jeg faktisk solgt, fordi jeg ikke rigtig brugte den, men jeg synes, den er vildt fed. Jeg vil bruge den bare ikke i det selv. Men jeg vil sige noget godt til det her outfit, for jeg synes ikke lige, det falder i min smag. Det næste billede, det er et det grimmeste billede, jeg nogensinde har set. Altså, hvem ligger sådan noget her på Instagram? Nå. Lyset er i hvert fald vildt godt. Bukserne, de er fra Envy. De er faktisk vildt fede, dem skal jeg lige have fundet frem. I jakken, den er for Sarah. Og så har vi t-shirten også fra Envy. Umiddelbart et go til det her outfit. Hvis jakken ikke helt var der. Men jeg vil sige go til det outfit, fordi der er farver, og det er fedt billede, der er pissegrimt. Jeg ved ikke, hvorfor det er på Instagram. Næste. Puh, det er ikke engang så langt siden det her. Det her outfit, der har jeg nogle mega mærkelige bukser på, som er stylet helt forkert. Jeg har her en trøje på for Naked, som faktisk krassede helt vildt. Så jeg havde en langærmet t-shirt på indenunder. Jeg er god til sådan nogle ærmer, der er vige. Jeg synes, det er mega uhandy. Jeg synes, det er pænt nok, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af at håndtere det. Og så har jeg en lakstøvler på for H&M. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Og jeg vil sige no-go til det her outfit, for jeg synes, det er stylet helt forkert. Og billedet er så grimt. Jeg har whitet det så meget med facetune. Så no-go. Okay, det her var på min fødselsdag, da jeg blev 15, så det er lidt over 2 år siden nu. Og der har jeg et par støvler på, som...
de er ok. Bukser fra Miyamoto. Fik så mange spørgsmål på dem dengang. Det var så fede bukser. Jeg elskede dem. Min jakke, den er for mango eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvilken trøje jeg har på. Og så har jeg en rigtig grim taske på for Aldo. En rigtig, rigtig, rigtig grim taske på. Men der var simpelthen sige no-go for et. Jakken er alt for slasket. Den er vildt slasket, den her jakke. Skoene, ja, og tasken, ja. Det er alt for sådan. Så no-go til det. Det var så det. Jeg håber, at I har synes, det har været lidt sjovt at se den her video. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med den her video. Like, hvis I vil have en til, eller hvis I vil se noget andet i den her dur. Så må jeg bare gerne sige til. Jeg synes, det var mega sjovt faktisk at se på, fordi at jeg ændrer stil, som vinden blæser. Det er så vildt. Jeg håber, I har det røv dejligt, og vi ses snart igen.